Plantorama i Tilst er en butik, hvor vi rigtig gerne vil være kendt for, at det er oplevelser, som vi kan skabe for kunderne. Og et unikt univers, hvor det er, at man kigger mere på planter og levende dyr og bliver draget af det, end det er, hvad det er, behovet er for hjemme i husstanden. Kommer du med børn, så kan du gå i vores legeområde. Forældrene kan sidde og nyde en god kop kaffe samtidig med, at børnene leger. Børnene kan komme i akvarieafdelingen. IT har altid været en stor del af strategien i Plantorama, og det gør vi for at skabe for det første nogle gode oplevelser for vores kunder, at tingene fungerer, når de besøger os, men også for at effektivisere og gøre tingene smidige for vores medarbejdere. Systemet fra LS Retail har vi brugt i rigtig mange år. Der er vi glade for det samarbejde, vi har med Relate IT, så de hjælper os med hele tiden at gøre os skarpe på vores løsninger og hele tiden udfordrer os på, at vi kan lave nogle bedre løsninger, både for medarbejdere, for kunder og for os alle sammen, der er i Plantorama. Jamen, det er vigtigt for os at have en stabil og hurtig løsning. For eksempel har vi skiftet vores kasselinje, så vi i dag kører på en Toshiba-løsning, hvor vi ikke har de hastighedsproblemer, som vi har haft tidligere. Da jeg kom ind i virksomheden, kunne vi cirka køre omkring 100.000 igennem, plus moms på hver kasse. Og nu ligger vi om et sted mellem 140 og 150.000, vi kan køre igennem, som vi beregner for, når vi skal lave bemanding til vores kasselinje. Derudover så har vi håndscannerløsning, vi bruger LS Retail i vores caféer, vores restauranter. Så vi har egentlig den samme løsning hele vejen igennem vores butik. Det betyder meget for os, at vi har et integreret system, hvor vi har tingene samlet i den samme suite. Det betyder, at der er utrolig kort vej fra, at vi har kørt ting igennem kasseapparatet til lageret stemmer, til folk har købt en kop kaffe. Det næste, vi kigger ind i, er at få kigget på en loyalitetsløsning, hvor vi kan se, jamen, er det de samme kunder, som køber på webshoppen, som er i butikkerne, eller som køber en kop kaffe eller en frokost i vores restauranter. Tidligere, jamen, der sad vi mere ude bagved, fordi det var derude, vi havde vores computer, og det var derude, vi kunne arbejde. I det, at vi kan få IT-løsningerne ind i butikken på gulvet, så kan vi også være mere synlige for vores kunder.